Ja. Her i efteråret, der startede der et nyt projekt op, der er sat i søen af SSP Syddjurs Kommune. Det er samarbejdet mellem skole, socialforvaltning og politi. Og det er for at tilgodese de børn og unge i Torsager, som måske ikke lige spiller fodbold eller badminton eller går til spejder. Der er nemlig en gruppe her, og faktisk rigtig mange børn og unge, der også skater. Og det er meget løbehjul, men det kunne også være rulleskøjte eller skateboard eller BMX-cykler. Og vi er to voksne, der er sat på til at sætte det her projekt i gang. Og her fra den 1. december, så har vi mulighed for at komme ind. Vi har lejet en af hallerne oppe ved den gamle dyrefoderbutik oppe på Nørregade. Og der kommer vi ind, og der skal vi sammen med de unge bygge nogle ramper, og der er mulighed for, at de kan skate derinde. Og så er det jo på lang sigt spændende at se, hvad der så sker. Ind i mit hoved, og det er for egen regning, så forestiller jeg mig jo, nu får vi nu kommunalbestyrelse, så skal vi give dem lidt arbejde med. Lad os lave en bypark op bag ved skolen, hvor der udover en skate-mulighed er en officiel boldplads, en god legeplads til selv de små børn og de store børn. En petangbane, bord, bænksæt, simpelthen et sted, hvor alle torsager på, uanset alder, kan komme og hygge sig og mødes. Så det skal vi prøve at se, om vi lader sig gøre. Og jeg håber også, at distriktsrådet vil være med omkring det. Så det bliver torsager, der søger om sådan et projekt. Men mere om det senere. Vi har en gruppe inde på Facebook, hvis der er nogen, der vil se, hvad vi laver og hvad der sker. Så hedder den Skate Torsager, og det er en åben gruppe, så alle kan være med. Vi har taget en lille slide med. Det er sådan noget, man kan glide hen af, når man har sådan noget løbehjul. Og det står lidt længere hernede mod tanken. Eller skateboard, skal jeg huske at sige. Så hvis man vil se dem løbe, så er det nede den der ende ned mod Nørregade. Og tag godt imod dem, hvis I møder dem på gader og veje. De er søde unge mennesker. Tak. Nå, rullerer du.